Godmorgen! Okay, nu skal jeg lige fjerne kasketten, så vi også kan se, hvem filen er, vi snakker til. Godmorgen og velkommen til Den Danske Brumbærs min kanal. Det er mig, der hedder Brian, og du er lige landet her. Der står min datter højst sandsynligt og kigger mærkeligt på dig, og jeg beklager mange gange for hendes mystiske opførsel. Vi er på vej til Sjælland. Der er ingenting herinde, så jeg har lige pakket bussen, og vi er klar til at køre. Og vi har faktisk god tid i dag. Vi er overhovedet ikke bagefter. Det er simpelthen så nice. Hej og velkommen til den her video. Så starter vi lige ud, fordi det er bare det alle sammen siger. De er så populære, alle dem, der siger sådan noget. Og det er der måde, man bliver stor YouTuber på. Der bliver man lige ved at sige, hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal I alle sammen se min numse. Den bevæger sig ud af døren. Nu skal jeg lige slå en ski. Men vi smutter over til Sjælland. Nej, det var reolen. Jeg så godt, hun pegede over på reolen. Nej, nu peger hun ikke længere på reolen. Okay, vi er dem, der smutter. Vi skal ud tyre. Ja, vi ses. Hvorhen? Ved de overhovedet, hvor det er henne, du ja, I ses? Sagde. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi noget rigtig spændende. Vi skal nemlig til Sjælland, og I får lov til at se rejsen derover. Det er et ret dumt tidspunkt at starte ude i en eller anden underlig ting. Ja. Men vi skal til Sjælland i dag, og min far han blogger også så dumme lige. Nu ved jeg engang, om I kan se ham der. Nej, det var det ikke. Jo. Man kunne også se. Hun pegede over på reolen igen. Nej, nu peger hun ikke længere på reolen. Okay. Vi er dem, der smutter. Vi skal ud tyre. Ja, vi ses. Sidder jeg i bilen, og nu kommer min far. Hej alle sammen. Og vi skal til at køre nu, og skal vi ikke med færgen? Nej, vi kører på vandet dog. Det er fordi, den her bil her, den kan køre ultra mega hurtigt, stærkt, yeah! Men det er ham, der kører. Han har sin fine lille ting herovre. Han har en lille fin Bugatti. Og vi er ikke kommet videre end det her. Det bliver en lang vlog, kan I godt se. Ja, det bliver det. Det bliver en meget lang vlog, hvor hun bare hele tiden viser, at vi ikke kommer videre. Ej, ved du, der er nogen, der har glemt at slukke lyset ude i garage. Garage. Det var ikke smart gjort. Nej. Det er klokken. I kan ikke se så meget, men I kan se en lille smule. Så er vi kommet. Så er vi kommet ind til færgen. Ind til færgen? Bare luk! Nu er vi kommet hen til check-in, og nu skal min far til at bruge alle mulige underlige ting til at komme ind. Prøv at holde kameraet stille, når du gør det. Folk bliver fulde af at sidde og se på dine videoer, mand. Jamen, det var det, jeg skulle i forvejen. Underligt. Hvad var det? Det var det i forvejen. Betal. Køb billet. Reservation. Indtast. Hvorfor scanner du ikke min nummerplade, mand? Det er telefonen. Det skal du så ikke lige vise. Okay, det må I ikke se. Men vi er herinde nu, og hvad for en bane skal vi være på? Det ved vi så ikke endnu. Indtast personer i bilen. Ja, det er fint, nej. Kom med billedet. Hvad for en skal vi være på? Skal vi være på bane 34? Lidt op på skærmen, der står der. Det er noget, der ikke. Prøv at få den dumme lignende i ansigtet. 34, det synes vi skal herover. Vi er de første. Vi er de første. Prøv lige at se, vi er de første. Bra, skal vi få alle billedet? Helvede, så vil løtte. 34 er lidt der. 34. Yeah, 34. Så er vi inde på banen. Og på bane 34, mand! Så ses vi lige når færgen. Vi holder på bane 34, så ses vi lige når vi sidder på bane 34. På bane 34, vi tager. Nej, så ses vi lige når færgen begynder lige så stille at rulle ind. Godmorgen alle sammen, vi er landet. Godmorgen alle sammen, det har jeg sagt en gang. Vi er landet hernede på havnen, og står bare hernede på havnen og havner den for vildt. Og vi er nogle af de første, der er ankommet faktisk.
lidt stolt for en gang skyld. Bare for en gang skyld. Så er vi faktisk nogle af de første, der er kommet. Og vi holder i bane, det der er 33. Og det derovre, det er 32, så vi må holde i, nej, 32, 4, 35. 35 derovre. Og 32, 33 her. Så vi holder i 34, det er det, jeg gerne vil sige. Hvis du ikke kunne gætte det. Men det kunne du ikke, fordi jeg er mega sej til at holde det hemmeligt. Og prøv så at se, så får vi lige wide angle. Ha! Det kunne vi også. Men vi kan også lige helt op i facen igen. Og det er fedt helt op i facen. Det glemmer man samtidig, at man kan det. At man har sådan en zoom lens. Men vi holder her og venter på grøn. Og lige nu er den bare rød med rød på. Så giver vi ikke brug mere tid på det. Aarhus er ved at stoppe. Solen er ved at stoppe. I østen stiger solen, og den spreder guld på sky. Gå over mark og hav og bjergtop, gå over land og by. Fundet et lille mundbind, som jeg vandt i min taske, for jeg havde nemlig nogle stykker med. Og så havde jeg sådan et lille, ja, hvad kan man kalde det, stof, som der er prikket. Jeg ved ikke engang, om man kan se det her, men det er medium. Et M for medium. Så nu vil jeg lige tage det på. Så har jeg fået mundbindet på, og det passer faktisk rigtig godt. Og så har jeg også nogle, der er meget større, så de er lidt sværere at passe. Men det her skal vi have på, når det er, vi går op i færgen. Så ser vi, når den står lige foran os. Der. Det er stadigvæk de eneste. Stadigvæk? Har du fortalt dem, at I er de eneste? Vi er de eneste, og vi er stadig de eneste. Den der, nu er færgen begyndt lige så stille at komme derover. Jeg ved ikke, hvordan er der. Der. Der kommer den, så vi skal snart op. Så nu begynder vi snart, når vi får lov til at køre op for færgen. Ja, så får I lige at se det. Der kommer en masse biler af. Ja, nu kan I måske en lille smule bedre se den. Kommer øjebogen? Nej, oh, nej, det er ikke øjebogen. Det er fordi, du er et øjebogs. Øjebogs, ja. Det er øjebogs, ja. Det er øjebogs. Lille øjebums, ja. Prøv at se, hvor godt det faktisk er, far. Ej, der står en mand der. Mm. Jeg kan se manden. Jeg kan se manden. Manden med spanden. Jeg kan se en mand der. Så zoom ind på ham i stedet for. Nej, men jeg kan ikke zoome mere ind. Okay. Hvis du ikke kan zoome mere ind, så er det også tæt på. Ej, hvor er det faktisk sjovt. Fordi så står han bare der, og så holder vi bare øje så med så står han bare der og står og laver ingenting. Nu er de så begyndt at køre af. Båden. Ja, båden. Så ved vi ikke, om det er os, der kører der iblandt. Men det er den. Fordi vi er her. Jeg er her. Godt svar. Det er det. Nu fandt jeg også lige ud af, ej, har du lige set den bil? Den er faktisk, det er grimt. Den er faktisk også Lidt orange. Nej, den er ej. Okay. Jeg fandt ud af, at der også kom biler ned derfra. Hvorfor tror du, det ligger to broer på, eller to afkørsler på? Det ved jeg ikke. Nej, det tænkte jeg nok lidt. Så ses vi den her gang, når vi kører op. Og så ses op, vi, når ses på. Og så kan I så huske, at det. Man kan ikke se folks nummerplade, det var en ret hen. Hvorfor skal folk gå i stå der, mand? Kom nu i gang, mand. Du har holdt den kørende. Bøve 1, 2, 3, 7, 9, 52, mand. Okay, der kommer en mand nu. Nu må jeg heller lige sørge for, at vi ikke får ham med. Nå, det gjorde vi heller ikke. Nå, det var en lækker, nej. Der er også en mand knær. Han ved bare ikke, at jeg zoomer ind på området. Nej, det er en kvinde. Er det en kvinde? Nej, det er en mand. Jeg kan ikke se det. Jeg tror bare ikke, det er en mand. Så er vi ombord på båden. Ja. Sidste gang, hvor vi sad på gulvet.
vores plads her. Ødelægger du nu også? Nej, det var dig, der ødelagde den. Nå, ja. Arh, film nu? Nej, jeg skal da. Kører. Du står bare og snakker. Sæt kameraet kører. Jamen, nu er vi simpelthen nede snart i bunds med det her med at komme ud af stejen. Og nu skal vi lige sætte lidt til at ned til bilerne. De fleste er i hvert fald begyndt at komme ned af. Hvordan kan man lave det vedløb mellem damer? Den første mand, der faldt. Nu er vi nede i bilen, og nu sidder vi og venter på, at vi må køre ud, ikke også? Jo, venter totalt meget. Venter spændt. Spændte vent. Ja, og der var rigtig mange bølger, da vi var i båden. Ja, der så var en for hver bølge. Vi sad og vippede rigtig meget. Nu tændte han lige forlygterne. Nej, det gjorde han. Det gjorde han ikke. Det gjorde han der. Det gjorde han del med mig der. Man kan se det på video. Hvad er det for nogle lygter? Dem der. Ja, baglygterne der. Ja, du skal ikke sidde og sige, at det er forlygterne, og det er baglygterne. Vi er på båden, vi sidder og venter, og min datter, hun er så imponeret over, at der ikke er mere mørkt herinde. Eller, der er det faktisk, der er meget mørkt herinde. Og ham der, han tænder sin forlygter hele tiden. Nå nej, Emma, det hedder baglygter, det er også rigtigt, ja. Så er der image stabilization på, så det bliver jo bare godt. Det tror jeg, I bliver glade ved på lang sigt. Og så min deres telefon. Yeah, hun vil gerne flashe sin telefon, fordi den er bare så fin. Hun har lavet sådan hendes eget cover her bagpå. Altså fin eget cover der, yes. Så ved I det. Vi sidder og venter båden af, og så kører vi sådan lige om lidt snart igen. Båden drejer, og det er bare hyggeligt. Der er ikke rigtig noget at sige. Turen over, den var fuld af bølger, som min datter, hun siger. Der var en bølge for hver bølge, sagde jeg så til hende. Så siger hun, hvem, what? Siger hun så. Så siger jeg, what? Så siger jeg, what? Så siger what? Så siger what? Og så blev det en masse water. Og så blev vi ikke våde af det, og hurra for det. Vi var ved at drukne. Var vi ved at drukne? Hvorhen? Jeg kan ikke huske, vi var ved at drukne. Men bådens tur, den virker lidt voldsom. Hvorfor gjorde den det? Det gjorde den, fordi at vandet kom ind fra siden af, eller bølgerne kom ind fra siden af. Og når bølger kommer ind fra siden af, så får du hele oplevelsen af bølgen. Hvorimod kommer de forfra, så sker det bare igennem, så er der ikke noget problem. Der var ikke helt lovligt, den du lavede der din bog, man. Det er sådan en bog, når du gør sådan noget der din bog. Det er bare alt så lovligt. Nå. Nu er vi på vej ud på vejen. Så ses vi, når vi kommer lidt ind i byen, hvor det er, de bor. Den er ikke ret. Vi er ved at være lige så stille inde i byen. Lige så stille? Vi lister ind. Vi lister ind. Vi siger ingenting, vi lister. Nu er vi inde i byen, og I opdager det slet, ikke? Vi er... Nu er vi i Nykøbing. Velkommen til. Og nu kører vi over til at fare raffen af ægget. Det bliver så fedt. Skal vi til at ud og handle noget mad ind, for at vi så kan få noget at spise? Kan få stille sult. Ja, fordi vi fik jo ikke så meget at spise, da vi var hjemme hos min far. Og vi var også lige kommet hjem til dem, men jeg viser ikke huset, fordi det er ikke en god idé. Så nu skal vi lige ud og handle.
har vi også fået en kur. Ja. Hvad er det første, vi skal have? Vi skal i hvert fald have karrysild. Ja, det her. Det er for noget, far rigtig godt kunne lide af mig. Og lave dig bare disse. Kulløg. Så går vi videre. Ja, vi tager bare den. Ja. Løb på steg. Kulløg. Må vi lige se, hvordan de ser ud? Så, det ligner lidt græs. Så skal vi have nogle tomater. Tomater. Ja. Tomater. Det kan lige se lidt grov ud, den her. Ja, egentlig. Det er dårligt. Ja. Hvad skal vi så have? Så tror jeg ikke, vi skal have mere. Må vi sige leverpostej, radis, pulver og tomater. Der har vi det hele. Sådan, så skal I lige se deres have. Fordi de har fået lavet noget mega nyt i haven. Vi starter lidt dumt ud, men... Det... Først her, så har de selvfølgelig deres terrasse. Hej! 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 Og så har de lidt pynteting ved her. Før var trappen herover, men nu er den her. Og så når man nede, så ser haven sådan her ud. Seriøst, Sandra. Jeg skal lige nok tale med dem, hvad den slange laver. AG. Prøv lige at komme. Nej. Der er en slange ude på bordet. Ja, det er en kæmpe en. Jamen, hvad laver den derude? Den er farlig. Den spiser børn. Jamen, jeg ved godt, det er en plastik, men hvad laver den derude? Den spiser børn. Ja, Emma, der har præcis... Nå. No. Og så har de sådan noget glas der. Og vi sidder og tegner. Jeg er i gang med at tegne en... Oli. Og må vi se, hvad du har tegnet? Kan du se billedet? Har du været nede fra, og så kigget op, og så fotograferet op fra? Åh, oh, nej, det har jeg set ikke. Det er godt nok flot, når man står lidt. Nu vil jeg tage lidt billeder. Det kan være, at I får lov til at se dem. Hvad laver du? Hvad laver du? I optager. Jeg optager. Jeg optager. Hvad laver du? Jeg spørger alle her. Jamen, jeg var ikke klar over, at du var seriøs omkring din optag. Hvad laver du? Smager mit barn, mand. Smager mit barn. Stop det der, jeg har det på kamera. Smager, mand. Nå. Hvad laver du? Pizza. Pepperoni. Pizza, der er der ånden. Vi skal lige se dig. Han er ikke pepperoni. Jeg kan ikke lige huske, så jeg skal noget her. Der er nok ude at hjælpe, så. Fordi jeg ikke kan huske. Kan vi lige... Store læber. Han har også en... Små læber. Nej, det har han ikke. Vi er blevet færdige med at spise, eller ikke helt. Lige nu sidder vi og spiser lidt lækkert, der er noget chokolade. Så vi spiser noget risalamande, så vi spiser noget pizza, og det er det, vi har fået af mad. Ja, særligt om der kommer noget andet spændende film hen ad dagen.